Så er det Tøsens tur til at vise hundebanespringning i fri dressur. I stiller om igen. Ja tak, Poul. Men i øjeblikket ser det ud til, at der er ganske alvorlige problemer over ved søen. Vi må sandelig håbe, at det er noget, der ordner sig, inden Tøsen når frem. Ja, kom. Ja, spring. Tøsen. Spring. Spring. Kom. Ja, det er altså meningen, at der skal springes over gæret. Kom så. Ja. Spring. Ja. Spring. Ja, det er godt. Tøsen. Tøsen. Ja, det er godt. Kom. Kom nu. Det er en hel madpakke. Det er en madpakke, som Erik så rigtig siger, der optager Tøsen derinde. Det kan jeg godt forstå. Ja, den er vel sulten til stakkels dyr. Det er en lærer på den. Kom så. Tøsen. Den er sulten. Ja, så må Tøsen til sig selv reducere til en magevare og lade sig glemme ud som mayonnaise af en tube. Men jeg kan stadig se, at der er problemer over ved søen. Jeg tror, der er sket en ulykke. Ja, du godt. Ja, du godt. Det tror jeg. Og publikum. Her er vel omkring. Ja. Så har vi fået det officielle tilskuertal. Løbende overværes af 4 tilskuere. Tøsen. Jeg synes, det er mærkeligt, at den kvindelige livræger ikke hjælper den forulykkede derude. Ja, det er godt. Stille og roligt. Stille og roligt. Nå, jamen, det må vel så være bundgarnspæle, men du må sgu da give mig ret i, det ligner der menneskeben derude. Se! Jamen, det er da godt, at hun har en håndtag, så I ikke kan redde fra at blive gruppen til den situation. På plads. Og Tøsen er åbenbart i tvivl om, hvor plads er henne. Kom. Tøsen. Jeg vælger her helt den udgå. Hvad siger dommeren til det? Ja. Men udgået. Og løbet kan man sige, så det kan vel ikke sige så. Nej, den kommer jo ikke helt Jamen, den er godt faktisk, igennem. den er bortdømt. Ja, okay, jamen, så får den en. Der var. Det er ikke fordi, jeg skal ikke blande mig, men... Nej, det gør du jo alligevel.